det her til at køre og klippe alt det her ind imellem. Nu starter han så. Alt det vi ser her, det er noget de klipper med sådan noget maskineri her. De undgår at komme ind og gå med buskrytter og sådan noget. Og prisen for sådan en satan, det er 150.000. Prøv at lægge mærke til, hvor den arbejder. Oh, my God.